Ready Eddie 1 er et undervisningsmateriale til det første år med engelsk. Ready Eddie er let at gå til for både elever og lærere. Her vil vi præsentere workbook og lærervejledning. Hvis vi tager et kig i lærervejledningen, vil vi se materialets progressionsplakat og eksempler på aktivitetskort. Lad os se nærmere på en af lærervejledningens 30 lektionsplaner. Her ser vi lektionens nummer, den aktuelle mission, missionens nummer, missionens gloser og lektionens elementer. Nederst ser vi referencer til elevens bog, nemlig Ready Eddie Workbook. Lad os gå til materialets Power Breaks. Power Breaks er aktive indslag, der knytter sig til alle missionerne. De er her i lærervejledningen beskrevet med fakta og kan også findes på Ready Eddies YouTube-kanal. I materialet er der toolbox-sider, der giver læreren mange muligheder for at differentiere. Vi vil nu vise jer materialets workbook, som er elevens bog. Først har vi oversigt over indholdet, en præsentationsside, og her ser vi på Fireball Evaluation, der er en del af materialets evalueringsstruktur og elevens evalueringsside, der knytter sig til hver de 6 missioner, som skal løses. Vi møder farvediktater, Magic Ears, prik-til-prik-opgaver, Odd One Out, portfolioevalueringer, missionsplakater og meget mere. På de sidste sider er der farvelægningsopgaver med figurerne for Ready Eddie 2, altså næste års skurk The Evil Dragon Wizard og den lille prins, der er taget til fange. Næste år skal eleverne hjælpe Eddie og hans super seje skaterveninde Princess Sunray. Til materialet hører en Ready Eddie klokke, som anvendes i skift mellem lektionens aktiviteter. Læreren får også brug for Eddies golden marker undervejs i arbejdet med evaluering. Ready Eddie har en YouTube-kanal, Ready Eddie. Her kan man finde playlists med materialevideoer og power breaks. Her ser vi materialevideoerne til Ready Eddie 1. De er sorteret efter missionsnummer. Her kan vi blandt andet finde plotvideoen, som fører eleverne ind i et univers, hvor missionerne præsenteres. Lies a kingdom above. It is a magic place where dragons live together in harmony. Rigtig god fornøjelse.